Grimme William, Grimme William, Grimme William, Grimme William, Grimme William, Grimme William, Grimme William. Vi har en dreng i vores klasse, han er faktisk helt normal. Han bliver drillet af en gruppe og bliver mega gal. Hver gang han åbner munden, så rækker de ham ned. De disser ham totalt, og det gør ham til